også giftes med en meget lille pige med et meget stort hjerte. Ja, det er muligt. Men vi skal videre. For vi skal til historien om fatter, der tager til markedet og bytter en hest bort for en ko, som han så bytter til et får, som han bytter til en gås, som han bytter til en høne. Og hønen, den byttede jeg bort for en sæk med rådne ævler. Nu må jeg kysse dig. Ja, hvad gør er altid det rigtige, så snakker vi ikke mere om det. Men derimod om en kone, som med sit hele hjerte ønsker at få sig et lille barn. Derfor lagde hun et frø i en urtepot. Straks voksede en stor dejlig blomst op. Det er en smuk blomst, sagde konen og kyssede bladene. Blomsten lukker sig op, og der står tomme fliser. Jeg har bundet en ende af mit livbånd til den nydeligste lille sommerfugl, og den anden ende til åkantblad, og vi kommer rask afsted. Og hvor vi sejler forbi, så er de små fugle i buskene og synger. Hvilken nydelig lille jomfru, for jeg er kun en tomme lang. Som Melina Neumelinchen, Unia. Hun er kun tommelfinger stor. Lille nord, som en flor. Men det gør bare ikke spor. Jeg simmer ind. Hun er her. Som Melisa sejler på sit blad. Sommerfuglen ser, hun er smuk og glad. Det gør ingenting, du er så lille, man siger øj. Dit hjerte er så stort som var, dit hjerte er så stort som var, du siger. Med og høj. Og se der, der er den flyvende kuffert for at rejse at leve. The flying suitcase to travel to live. Der fliegende kuffert. Rejsen ist Leben. Hyrdinden og skorstensfejeren er gjort af porcelæn, og de elsker hinanden, fordi de begge to, når alt kommer til alt, er de skrøbelige. This is a love fairy tale. The shepherdess and the chimney sweep. De her den und der Schornstein Fege.